Vi kan da høre, at vi ikke er de eneste der på pladsen. Det er jo dejligt jo, at der er gang i nogle af de andre telte for de andre aldersgrupper. Tak for anledningen til at være sammen med jer her to formiddage og dele noget, som jeg synes, der er meget væsentligt i Guds ord, men som jeg også synes, som er rigtig, rigtig svært i Guds ord. Og jeg synes, at det ramte mig vældig hårdt lige her, da vi sang Se nu stiger solen. Det var før den eneste salme, jeg skulle lære udenad i skolen. Jeg ved ikke, hvorfor det lige blev den, men det er jeg faktisk ikke ked af, at det er Jakob Knudsens salme Se nu stiger solen. Men det er meget frimodigt af Jakob Knudsen at digte det sådan her. Lad mig nu kun drage af natmørkt hav. Er det en bøn, jeg virkelig mener? Er det i orden, hvis min dag i dag, det er natmørkt hav? Sidste år, der blev jeg lystsejler og købte en båd sammen med nogle andre. Og i morgen eftermiddag, der stævner vi ud, og så er det vores tur til at have båden. Og jeg må bare sige, det tidspunkt, jeg har mindst lyst til at sejle, det er, når det er helt mørkt, og vi ingenting kan se. Og så sang vi her, denne her tryghedssalme, lille Guds barn, hvad skader dig? Men den rummer jo en næsten forvirrende realisme. Føden og klæden, hus og hjem, skulle Guds børn gå vild om dem, det betyder egentlig bare, skulle Guds børn forgæves bede om det. Og så våger han, Grundtvig, ikke mere end to vers senere at sige, dog hvor bønder af hunger dør. Der er altså nogen, der dør, selvom vi har en far, som er så rig. Det er svært. Men jeg håber, at Guds ord vil lede mig og jer her i formiddag til at turde hvile i, at på den ene side, der har vi en almægtig far, som er så rig, hvor der altid er overflod, at jeg også tør bevare det billede af min far, der hvor jeg sulter. Lad os bede. Herre, hjælp du os til at se dig som den, du er. Og hjælp du os til at kunne fastholde det billede, når det bliver natmørkt hav, og når bønder dør af sult. Og når jeg oplever, at jeg beder forgæves, når jeg oplever, at eller føler, at du er langt væk, så kom du mig på en særlig måde nær og overbevis mig midt i mit mørke. Amen. Formen. Jeg har lige været i Norge nogle dage som guide, og det er nok min egen skyld. Jeg tror, jeg har snakket for meget, så jeg har en lidt ru stemme. Men jeg håber at komme godt igennem det, så I ikke skal høre på alt for meget rust der. Formen bliver den, at vi nu deler de her to tekster, der er opgivet, så bliver der 2 minutter, hvor man lige kan sidde og tænke efter, hvad er det i grunden Gud særligt lige netop nu rammer mig ved det her ord, og så vil jeg prøve at sige noget om det og trække et par andre tekster med ind, og så vil vi give tid til refleksion igen, og så er der lavet sådan 4 refleksionsspørgsmål til personlig og fællesskabsbrug. Så det er rammen omkring det. Men vi vil begynde med at læse teksten. Lukas 12:22-31. Til sine disciple sagde han, derfor siger jeg jer, vær ikke bekymret for livet, hvordan I får noget at spise, eller hvordan I får tøj på kroppen. Livet er jo mere end maden, og legemet mere end klæderne. Læg mærke til ravnene. De sår ikke og høster ikke. De har hverken forrådskammer eller lade, og Gud giver dem føden. Hvor langt mere værd end fugle er ikke I? Hvem af jer kan lægge en dag til sit liv ved at bekymre sig? Når altså
ikke engang, når I altså ikke engang formår det allermindste, hvorfor bekymrer I jer så for det øvrige? Læg mærke til, hvordan liljerne gror. De arbejder ikke og spinder ikke. Men jeg siger jer, end ikke Salomo i al sin pragt var klædt som en af dem. Klæder Gud således græsset, som står på marken i dag og i morgen kastes i ovnen, hvor meget snarere så ikke jer i lide troende. Tænk ikke på, hvordan I får noget at spise og drikke, og vær ikke ængstelige. Alt dette søger hedningerne i verden jo efter, men jeres far ved, hvad I trænger, at I trænger til dette. Søg derfor hans rige, så skal det andet gives jer i tilgift. Og et enkelt vers fra Matthæus 7:11. Når der I, som er onde, kan give jeres børn gode gaver, hvor meget snarere vil så ikke jeres far, som er i himlene, give gode gaver til dem, der beder ham. Lad os tænke efter, hvad Gud siger til os her. De svar, som jeg synes, teksten udfordrer mig til at gå lidt dybere ned i, det er følgende. Jamen, er det sandt? Sørger Gud virkelig for mig? Eller er det bare noget, I siger? Og hvorfor siger Jesus det, han siger her? Og hvad skal vi lære af det? Og dispositionen for det, det vil være, at vi nu vil prøve at gennemgå teksten. Så vil vi prøve at tage livtag med udtrykket, at Gud sørger for os. Nu når bønder også dør af sult. Vi vil se det i lyset af velfærd og rigdom, men også i lyset af sult og død. Og hvad med vores fornuft, og skal vi ikke egentlig sørge for os selv? Er det ikke en menneskepligt? Og så skal vi forbi begrebet nøjsomhed. Men først teksten, som vi lige har læst. Vær ikke bekymret. Hvem er det i grunden, der bekymrer sig? Ja, den, der bekymrer sig, er jo den, der er utryg. Den, der ikke har kontrollen. Den, som ikke har styring. Den, som ikke har overblik. Så er det, at jeg bliver bekymret. Når jeg er utryg. Jeg har meget stor højdeskræk, og det er lidt en udfordring, når man skal være rejseleder i Norge. Men jeg har så den indflydelse, at jeg kan sådan undgå de værste steder jo. Men jeg er egentlig kun... har egentlig kun højdeskræk, når jeg er mig selv. Er jeg bundet til et ræb, så kan jeg egentlig gå helt ud til kanten. Det er egentlig underligt. Men så er det jo en anden, der har kontrol på mig. Og det betyder, at det lyder måske dumt for dig, men jeg får sådan en trang til, når jeg kommer ud på kanten, til at hoppe. Altså det drager mig. Jeg har simpelthen lyst til det. Det gør mig utryg. Så jeg har ikke stået på prædikestolen. Så skal jeg i hvert fald have en par personer til at stå og holde mig. Men når jeg får ræb på mig, så er det noget andet. Så kan jeg faktisk godt rappelle. Der bliver jeg ikke svimmel. Men der er det heller ikke mig selv, der har styringen. Den, der bekymrer sig,
Det er den, der ikke har overblikket, eller ikke er bundet op på noget, som man hviler i, har styringen. På mange måder kan vi sige det på den måde, at mennesket har faktisk al mulig grund til bekymring. Fordi den her verden, den er ikke, som den skal være. Allerede ved syndefaldet siges det så tydeligt til mennesket, det her, det bliver ikke let, det bliver ikke en dans på roser. Med møje og besvær skal I skaffe føden alle jeres dage. I dit ansigts sved skal du spise dit brød. Jord er du, og til jord skal du blive. Der er der virkelig grund til bekymring. Det var der ikke i Edens have, men det er der i syndens og dødens verden. Der er ingen grund til ikke at bekymre sig. Livet uden for Edens have, uden for Guds rige, er fuld af bekymringer. For intet er, som det skulle eller burde være. Og derfor er det et udråbstegn, Jesus sætter ind i verden, når han siger, vær ikke bekymret, for der er grund til bekymring. Der er sygdom, der er nød, der kan være sult, der kan være arbejdsløshed. Der er alt muligt grund til bekymring. Og bare sige til sine børn, jamen leg bare ude på motorvejen, lad være med at bekymre jer. Nej. Og hvis vores børn bliver væk, så bekymrer vi os. Og det der med god grund, for det er en farlig verden. Vi skal lægge mærke til, hvad han starter med at sige til sine disciple, sagde han, derfor siger jeg, vær ikke bekymret. Altså det er ikke på baggrund af ingenting. Jesus kommer ikke med en budskab og siger, I bekymrer jer uden grund. Der er grund til bekymring. Men der er altså også en grund til, at vi ikke behøver at bekymre os. Det Jesus siger her, det siger han på baggrund af en lignelse om den rige bonde. Hvis du sidder åben med din bibel, så kan du se, at versene lige inden teksten her slutter med ordene, men Gud sagde til ham, altså den rige bonde, din tåbe i nat kræves dit liv af dig. Hvem skal så have alt det, du har samlet? Sådan går det den, der samler sig skatte, men ikke er rig hos Gud. Den, som kendes ved menneskesønnen, har ingen grund til at frygte, ser vi over i vers 4-12. For den, som kender menneskesønnen, vil menneskesønnen også kendes ved over for sin himmelske far. Og så kommer vi ind i en vurdering af vores tilværelse, mad og klæder og liv generelt, som sættes i et andet perspektiv end det at være rige her og nu. Jesus har lige sagt, frygt ikke for dem, der slår lægemet ihjel. Den, som er gået over fra døden til livet, har ingen grund til at frygte og miste livet. Men den, der ikke er gået over fra døden til livet, lever i utryghed og må derfor bekymre sig. Vi har en dejlig buschauffør med til Norge. Hans største problem lige nu, det er, at han har passeret 60'erne og siger, nu er der ingen grund til at fejre fødselsdag længere, der er ikke noget at fejre længere. Og egentlig har han jo ret. Fordi han kan jo se, han har sagt, endemålet. Det var sjovere dengang, man fyldte 20, 30 og 40 til dels 50, men nu er der ikke noget at fejre længere. Jeg synes jo, der er noget at fejre længere. Men det er også fordi, jeg ved, at døden ikke er afslutningen på mit liv. Og her i teksten bemærker vi, at Jesus igen og igen prøver at lave den her sammenstilling. Der er noget, der er mere end. Livet er mere end maden. Lægemet mere end klæderne. Vi er mere værd end fuglene. Mere end græsset. Og det har jeg svært ved at gribe om. Nu når der ikke er mad i køleskabet, eller jeg ikke har noget at tage på. Og så våger han at bruge et billede af ravne, og det er jeg ikke sikker, jeg forstår helt dybden af det. Men umiddelbart så er ravne, der
generelt nogen, som tager ting og ikke sådan... de stjæler med næb og klør. Gør de ikke? Det har jeg en eller anden forståelse af. Men generelt af fuglene, der lærer vi egentlig, at de klarer sig, selvom de ikke har lader, selvom de ikke samler forråd. Og så er der alligevel fugle, der dør også jo. Torkel Gråspøl sagde, at han ikke kunne tro på en skabende og en opretholdende Gud. Men det, Jesus prøver på at komme ind i her, det er en grundlæggende tanke, en grundlæggende virkelighed, at Gud faktisk sørger for mere end det, du har styr på. Der er rigtig meget, du ikke får øje på, som Gud har sørget for. Jeg kunne simpelthen ikke undgå, da jeg kørte rundt op i Norge. Og man ser, at der er nærmest ikke en plantage. Og så ser jeg alle de her træer. Der er ingen, der har plantet dem. Der er ingen, der har sået dem. Der er ingen, der vander dem. Og på et eller andet tidspunkt, så kan man bare gå ud, og så kan man med en motorsav, så har man gratis tømmer. Det er da helt vildt. Norge er selvforsynende med alt elektricitet alene ved vandkraft. Det er da helt vildt. Det er da en enorm ressource. Altså, vi skal godt nok lige bøve lidt med at udnytte det her, ikke også jo? Og forarbejde det. Vi stod langt op ved Hardangervidda, og så står han og siger der, det vand her, det når igennem 8 kraftværker, inden det når ned til Skien. 8 gange bliver kraften i vandet udnyttet. Det er da en enorm ressource. Kvit og frit givet os. Helt utroligt. Og sådan er der... Altså, jeg plukkede blåbær derop, og jeg spiste. Nu er der ikke så mange endnu. Det er sådan lige tidligt på sæsonen. Men der er heller ikke gødet eller noget som helst. Du spiser det bare. Hvilken rigdom har Gud sørget for? Helt ufatteligt. Helt uden du behøver at bekymre dig om det. Så går han videre. Hvad er det i grunden, vi kan? Hvem af jer kan lægge en dag til sit liv ved at bekymre sig? Bekymringerne er objektivt set ikke særlig progressivt. Ikke særlig produktivt. Skabende. Det er ikke bekymringerne, der giver brød på bordet. Nu er der nogen, der tænker, hvis man siger, at vi ikke skal bekymre os, så betyder det, så kan jeg sætte mig ned og lave ingenting. Nej. Altså bekymring er ikke ulig det med at arbejde. Du kan godt arbejde og slide i det, uden at bekymre dig. Altså, du er faktisk blevet bedt om at arbejde for føden. Det er ikke et udtryk for, at man bekymrer sig. Det vender vi lidt mere tilbage til. Altså, dybest set, så er Gud den, der sørger for os, uanset om vi tror på det, eller ej, uanset om vi registrerer det, eller ej. Vi kan bare se på liljerne. Den skønhed, de har, den har de alene på grund af Gud. Og så rundes teksten af med, hvor vores fokus skal være. Nemlig, der er noget, der er vigtigere end andet. Der er noget, der er mere afgørende. Der er noget, vi skal have større fokus på end andet. Men det betyder ikke, at mad og klæder er uvæsentlige. Men det er vigtigt at vide, at Gud sørger for os. Og kort lidt om den anden tekst. Som en far barmhjertig mod sine børn, er Herren barmhjertig mod dem, der frygter ham. Nu er det jo ikke os alle sammen, der har haft en mor og en far, som har levet op til det sande billede af at være en god far og mor. Og derfor kan der også sidde folk her, som du kan sidde her og have det svært med det her billede. Langt fra alle forældre er gode forbilleder, og det vender vi tilbage til i morgen. Måske er det også derfor, at han brugte udtrykket i den anden tekst, I som er onde. Men de fleste forældre giver da deres børn gode gaver. Men vores himmelske far, han er uden fejl. Hvem gælder det her løfte? Hvem gælder det her løfte om, at vi ikke skal bekymre os? Det er dem, der beder Gud, og det er dem, der
frygter ham. Jeg skal lige se, der kommer. Ordsprogenes bog kommer vi forbi et par gange. Min søn, foragt ikke Herrens opdragelse. Afsky ikke hans retledning. For Herren i rette sætter den, han elsker, som en far den søn, han holder af. Det er sådan grundtankerne i den her tekst. Nu vil vi så prøve at gå ind og se på det lidt mere tematisk der. Men sørger Gud virkelig for os? Ser vi det i en tidshistorisk sammenhæng, da Jesus siger det, så var der faktisk mange, for hvem det virkelig var en kamp at få det daglige brød. Især tre grupper havde på Jesu tid svært ved at få føden. Det var enkerne, de faderløse og de fremmede. De var virkelig udsatte. Og ofte så havde de ikke til dagen og vejen. Se, det er jo ikke i den kontekst, vi læser teksten. Vi læser den jo ind i en velfærdskontekst. I hvert fald de fleste af os, vi har rigeligt med mad. Vi er mere bekymret om det er noget mad, vi gider at spise. Og nogen der om vinen er for den rigtige årgang. At colaen, den ikke er blevet doven. Det er jo ikke, fordi man mangler væske. Men ja, der er endda nogen, der siger, at den der cola, den drikker jeg ikke. Den smager ikke godt. Og jeg ved godt, at der er nogen, måske især kvinder, der siger, at jeg har ikke noget at tage på, når vi skal til fest. Altså, jeg synes jo, når jeg kigger ind i skabet, så ser det jo ikke ud til at være sandt, jo. Men jeg ved jo godt, hvad det er, der ligger bag ved det, jo. Det er jo ikke et spørgsmål om, at jeg ikke har noget at tage på. Men hold fast, hvor vi, både mænd og kvinder, tit havner der. Jeg har jo ikke noget. Du og jeg, vi tilhører verdens to rigeste procenter. Jeg har været inde og regne lidt på det sådan, hvis man overhovedet kan sammenligne. Altså stiller vi hele verdens befolkning op og reducerer dem til 100 personer, så står jeg som nummer 1,6. Så rig er en ansat i Indre Mission. Der står kun 1,6 personer foran mig, hvis man ellers kan dele mennesker sådan. Og så står der altså 98,4 bag ved mig. Nu har jeg jo siddet med, jeg er tillidsmand i Indre Mission, og Peter, vi har siddet ikke og sådan bøjet arm sådan for alvor, men vi har siddet og drøftet en ny lønstruktur, som lige er trådt i kraft og så videre. Og det er jo sjovt, man kommer nemt til hele tiden at kunne tænke på de der 1,4, der er foran en. For det er jo den vej, vi vil jo. Det er sjældent, vi vender os om, og så kigger på de der 98,4, der er bag ved os. Og det er jo derfor, vi tit oplever, at vi mangler noget. Hvor tit har du tænkt på, når du står i køen i Netto, hvor mange der står bag ved dig? Du har normalt kun øje for, hvor lang er køen foran dig. Og på den måde, så bedrager vi os selv. Vi dør ikke af sult. Det er faktisk længe siden, at jeg har måttet leve af brød og vand. Altså sådan ufrivilligt. Men jeg kender det jo fra mine bedsteforældre. Der var nogle gange, der ikke var kød en dag. Eller kun en halv frikadelle til deling, eller noget i den stil. Jeg kan slet ikke forestille mig det. Gud sørger virkelig for os. Det der er vores problem i den rige halvdel af verden. Eller det er jo ikke halvdel, det er jo den rige 2% del af verden. Fordi det er lidt dumt at sige, den rige halvdel af verden. Det får os til at tro, der er sådan to halvdele. Altså den der lille marginale del, som vi tilhører, jamen det er, at vi kommer nemt til, selvom vi ikke vil sige det højt, at tænke som Torkel Gråspøl. At det ikke er Gud, der skaber min lykke. Det er mig selv. Jeg tror ikke på en skabende og opretholdende Gud. Jeg lever som om, at det er mig selv, der sørger for det. Det er jo min fortjeneste, at jeg har det, jeg har. Og vi skal være taknemmelige for de politiske strukturer og etablering af velfærdssamfundet og hele den måde, vores land er organiseret på, der faktisk gør, at selv de, som ikke kan tjene til deres eget brød, de faktisk ikke dør af sult. Og at man faktisk også kan hente gratis tøj flere steder. Men forestil dig lige, at moren til dette barn skal sidde og holde
andagt, familieandagt, over den her tekst. Og forklarer sine børn, at der ingen grund er til bekymring. Her er det, jeg næsten ikke kan holde teksten ud. Altså, jeg har nemt ved at stå og sige til jer, lad være med at bekymre jer om tøj og klæder. Altså, det skal Gud nok sørge for. Men hvis det var tilhørende, der var i de 98% af verdens befolkning, der sad her nu, så må jeg træde meget varsomt. Fordi der er jo nogen, der lige sidder og har mistet børn, der er døde og sult. Og så kommer skriftens ord og siger, vær ikke bekymret. Og vi skal jo ikke mere end 500 år tilbage. Da pesten hærgede her i landet. Når man læser om salmedigteren Hans Christensen Steen, hvordan han mister 8 børn samme år af pest. En tredjedel af hele Helsingørs befolkning dør. Og så går han på prædikestolen og siger, vær ikke bekymret. Giver den tekst overhovedet mening så? Eller for de 490 millioner i Asien og Sydhavslandene, eller 220 millioner i Afrika, som lider af underernæring og fejlernæring. Der dør hver dag mellem 18 og 28.000 børn af sult på kloden. Vær ikke bekymret. Så gør teksten ondt, virker på en eller anden måde usand. Jeg kan ikke lade være med at sige, jamen Gud, har du ikke svigtet? Sørger du virkelig for mig? Og jeg har lyst til at svare både ja og nej. Det umiddelbare svar må være, at Gud har svigtet. Men der er faktisk mad nok på jorden. Der er ressourcer nok. Der er ingen, der behøver at dø af sult i dag. Der er et fordelingsproblem. Det har FN flere gange slået fast. Det er ikke bare kirken, der har sagt det. Det har verdslige strukturer også sagt. Men det her, det er en tydelig konsekvens af syndefaldet. Er det først nu, det billede kom op med... det var lige en fejl. Det var det billede, I skulle have været udfordret af. Jeg synes, det er barsk. Inden vi slår en krølle mere på det, og ligesom prøver at lande et sted, vi kan stå, så skal vi lige omkring det der med at bruge sin fornuft og arbejde. Det overrasker mig egentlig, hvor konkret skriften er på, at du skal arbejde. Når Gud sørger for alt, og du ikke skal bekymre dig, så skal du alligevel knokle. Vi skal ikke læse hele teksten her, men Paulus minder dem om, at vi levede ikke uordentligt blandt jer. Vi sørgede selv for det, vi skulle have at spise, og de klæder, som vi skulle have på. Det har innovationen trods alt ikke sagt. Og tak, fordi I bidrager til, at nogen kan bruge al deres tid i missionens tjeneste. Men Guds ord byder os og formaner ved Herren Jesus Kristus, står der til sidst, at de skal arbejde støt og stille og selv skaffe sig til livets ophold. Og så overrasker det mig, når jeg læser videre i skriften omkring det med at arbejde. Den, der stjæler, må ikke mere stjæle, men skal tværtimod slide i det og selv frembringe noget godt med sine hænder, så han har noget at give til den, der har behov for det. Nu er det jo faktisk sådan, at den tid, du og jeg, vi skal arbejde i Danmark,
for at få mad og klæder, den er reduceret til meget få minutter om dagen. Det vi jo egentlig arbejder mest for, det er ikke føden og klæden, det er alt det andet, der kommer bagefter. Og så får jeg nemt den tanke, at nu når jeg selv har tjent de her penge, så har jeg også ret til at bruge resten på mig selv. Men skriften udfordrer mig til at bruge det, Gud skaber gennem mine evner, mit arbejde og det, jeg kan. Han udfordrer mig til at bruge det til gavn for mig selv, min næste og til Guds ære. Så du kan formodentlig bruge noget af det, du tjener på dig selv. Det kan godt være, at det ender med en Tesla. Det er der nogen, der synes. Ikke også? Eller vi købte en sejlbåd sidste år. Andre, de kan lide at gå med et dyrt ur. Eller vil have et nyt køkken. Det siger skriften ikke noget om. Men skriften udfordrer dig til, at noget af det, som du værdiskaber gennem dit arbejde, det skal bruges på andre. Og jeg tror ikke helt, vi der er noget til at få det helt sat ind i system. Derfor har vi en ansvar for den nød, der er i verden. Og lige noget kort om nøjsomhed. Det er vist, at det, at Guds frygt sammen med nøjsomhed bærer lønnen i sig selv. Der er ved at komme sådan en form for simple, altså en levevis, som vi småborgerlige, eller det kalder jeg i hvert fald mig selv, er, levevis, sådan simple living. Altså jeg synes samtidig, det er underligt, når unge mennesker begynder sådan at rode rundt i skraldespand i København og Aarhus for at samle mad op, der egentlig ikke er fordærvet, men bare er blevet smidt ud i vores overforbrug samfund. Jeg tænker, det er lidt ulækkert. Jeg tror, det er en enorm protest imod vi, som har levet i overflod i alt for lang tid. Men jeg skal da ærligt indrømme det, når vi kommer ombord på Norges færgen hjem, og det her luksusbuffet, vi bare kunne sidde og svælge i, det var helt vanvittigt lækkert. Og du må gerne nyde det. Men du skal forbruge med omtanke. Den, der ikke tager det her alvorligt med nøjsomhed, ender i at være meget bekymret. Hvem er også vel nøjes med føden og klæder? Teksten forbyder os på ingen måde at eje mere end mad og tøj. Men vi skal passe på ikke at blive indfanget af trangen til at ville eje. At glæden ikke kommer gennem forbrug. Lad ikke kærlighed til penge bestemme jeres adfærd, men stil jer tilfreds med det, I har. Gud har selv sagt, jeg lader dig ikke i stikken og svigter dig ikke. Her er virkelig ord til os, som står helt fremme. Helt herfremme. Og vi er tæt på at stå forrest. Og så siger ordsprogenes bog noget meget væsentligt. Giv mig hverken armod eller rigdom. Men giv mig det at spise, der tilkommer mig, så jeg ikke skal blive så mæt, at jeg fornægter dig. Og siger, hvem er Herren? Og for at jeg ikke skal forarmes og blive tyv og krænke min Guds navn. Det er ikke sådan, at den, der lever i armod, har nemmere ved at gribe omkring Gud, end den, der lever i overflod. Begge dele kan få os til at komme væk fra Gud. Sørger Gud virkelig for mig? Jeg er overbevist om, det gør han. Men jeg må sige det med varsomhed til dig, som lige nu sidder og er indfægtet på det punkt. Jeg må sige det med varsomhed og nænsomhed til dig, for hvem det ikke er en oplevet sandhed her og nu. Jeg kan selvfølgelig bare sige, at du kan da se, at solen står op over både gode og onde, og
jeg kan føre bevis for, hvordan Gud sørger så meget for dig, som du aldrig har gjort en disse for selv at få del i. Du får det bare. Men vi kommer nemt ind i en blindgyde. Både vi, som er rige, og når alt bliver tomt for os, at vi ikke kan se solen længere. Men det gør ikke sandheden usand. Men det kan blive en kamp for os at stole på, at Gud er min far. Og at han sørger for mig. Men det Gud altid har sit største fokus på, det er at have fællesskabet med dig. Det ville jo være nemt og dejligt, hvis vi bare sådan lige kunne gå ud og samle maden op. Og især de der cirka 1 milliard, der ikke har mad at spise. Hvis Gud lod det drysse ned i morgen, hvor ville det være nemt? Og det er jo hans ansvar, at han ikke gør det. Men han har ladt det havne ned hos os, så vi kan dele det med andre. To skriftord, der ligesom rammer det her ind for mig. Det første fra salme 65. En grundsandhed hvile i mit liv. Du tager dig af landet og giver det regn. Du gør deres rigdom stor. Jeg har set det igen og igen. Guds bæk er fuld af vand. Du sørger for kornet. Ja, det sørger du for. Du væder plovfuren og jævner pløjejorden. Du blødgør jorden med regnskyl og velsigner den spire. Du kroner året med dine gode gaver. Dine julespor driver af fedme. Selv øde græsgange drypper. Og højene ifører sig jubel. Englene klæder sig i lam. Dalene hylder sig i kor, når de jubler og synger. Hvor har jeg mødt mange mennesker, som har vidnet om det. Også selv om korene har været meget, meget små. Men for at vi kan fastholde billedet af Gud som en givende far, også når vores madskål er tom, og vi ikke har noget at tage på kroppen, så skal vi læse de sidste 3 vers, som kommer lige efter Bibeltimens hovedtekst om bekymringer. For der siger Jesus det sådan. Frygt ikke, du lille hjort. For jeres far har besluttet at give jer riget. Selv jeres egen dele og give almisse. Skaf jer punge, som ikke slides op, en utømmelig skat i himlen, hvor ingen tyv kommer, og intet møl ødelægger. For hvad jeres skat er, der vil også jeres hjerte være. For mig er det blevet et kernevers, når jeg møder nøden i mit eget liv og i andres liv. Det er ikke sikkert, at jeg får et langt og et lykkeligt og et rigt liv her på jorden. Sondre Norheim, ham der opfandt den nye binding til skiene, født i Morkedal i Norge, gjort en opfindelse, som alverdens skientusiaster gør brug af hver eneste gang, uden at tænke på det. Han boede der sammen med sin kone og 8 børn på 15 kvadratmeter oppe i Morkedal i Norge. Ja, der var trangt. Og selvom han gjorde den her opdagelse, opfindelse, og for at overbevise verden og især nordmænd om, at det var genialt, det han havde lavet, så tog han skiene på, og så tog han turen til Christiania, altså Oslo. 160 kilometer. Og året efter, der var der et megaløb, hvor kongen var i spidsen, fordi det var genialt. Nu kan man løbe helt anderledes på ski, og der var 10.000 tilskuere. Så kom han aldrig til at eje mere end til dagen og vejen. Og han immigrerede til USA og ligger begravet i en lille prærieby derovre. Kom aldrig til at eje noget.
Det kan godt være, at dit liv vil forme sig sådan. Og de fleste dage må du sige, Gud, tak, at jeg dog lige kunne overleve i dag. Sådan vil nogle mennesker få lov til at gå igennem livet. Og der bliver den største trøst, frygt ikke, du lille jord. Din far har besluttet at give jer riget. Du fik det ikke her og nu, i fuld mål, men det kommer i fuld mål. Og så må vi andre passe på, at vi ikke havner der, hvor vi vinder verden, men går glip af riget. Vi vil lige give hinanden et par minutter lige til at reflektere. Herre, hjælp du, de for hvem livet er en kamp, hvor du er blevet væk, hvor de sulter og mangler klæder, eller på anden måde ikke oplever, at du sørger for dem, hvor de mangler bønnesvar. Jeg beder dig om, at du på en særlig måde vil knytte dem ind til dig, og du vil lade dem tro dit ord om, at frygt ikke, du lille jord. Du har besluttet at give dem riget. Og hjælp du os, som vandrer og vælter os i velfærd, til aldrig at miste dig af øje. Amen. Og husk, der ligger så nogle samtale spørgsmål, som I kan gøre brug af individuelt eller sammen med andre. Og de kommer også lige op på skærmen her.